Her ser vi Vadehavet. Vadehavet går fra grænsen til Tyskland og helt ned i Holland. Vadehavet er en kilde til føde for mange dyr. Vandet stiger og falder på bestemte tidspunkter, hvilket kaldes hække og flod. Her ser I en spættet sæl. Spætte betyder prikket. Den spættede sæl er en af de 2 sæler i Danmark. Den anden er gråsælen, og den er meget større. Den spættede sæl lever af de fisk, som lever ved Vadehavet. Her bag os ser man gråsælen. Gråsælen er, som navnet siger, grå. Gråsælen er den største af de 2 sæler, der lever i Danmark. Gråsælen spiser ligesom en spættet sæl fisk fra Vadehavet. Storspovenspil er en snæppefugl. Storspoven spiser sandorm. Her ser I klyden. Klyden er en vadefugl. Den lever af krabstyr, orme, fiskeæg og alger. Klyden kan ikke ligesom de andre vadefugle svømme. Skestorken er hvid med en gullig halsring. Den er på størrelse med skarven. Skestorkens føde er småfisk, insektlarver, snegle, muslinger og krabstyr. Her ser I bramgæs. Bramgæs er hvide med et sort bryst. Bramgåsens føde består af græs, korn og diverse frøtter. Viben er hvid med sorte områder. Vibens føde består af insekter, orme, frøer og snegle samt plantedele. Dette er en storkoppesneppe. Storkoppesneppen er, som navnet siger, ikke en sneppe, men en vadefugl. Mange mennesker kan godt lide blåmuslinger. Nogle er endda eksperter i at finde dem og gøre dem klar. Blåmuslinger kan spises rå, men de kan også laves om til en lækker ret. Blåmusling lever af plankton, som de filtrerer ud af vandet. Her ser I en hel masse stære, der flyver ind mellem hinanden. Stærne er meget gode til at undvige hinanden, og det er også nødvendigt. Det kaldes sort sol, og det er stærnes aften.